Hej YouTube. Hej YouTube, og velkommen til Luke.dk Game. Og vi har en gæst med os, det er ham der, Kenzo Caps. Eller han hedder Jeppe i virkeligheden, ja. Og det er en af vores gode venner, men han er bare ikke med i YouTube-kanalen. Fordi, ja. Og vi har lige stjålet de her seje biler, og hvis I ikke ved, hvad det er for et spil, så er det Garry's Mod. Det tror jeg også godt, I kan se. Og ja, vi har lige stjålet dem, og vores plan det er, at vi vil starte en fed episode her på, men det er ikke sikkert, at vi sådan overlever alt. Nej, det vi er meget nemt at prøver en masse money printers, nu vil vi ikke. Jo. Men du ved, I skal bare lige Mikkel, jeg har altså købt den der bil Martin kører i. Ja, fuck det. Og der er en faction inde i byen, altså der er en, der løber rundt og forgifter alle, så vi skynder os ud af byen. Hvad fanden laver du? Det var simpelthen ikke mig. Hvad fanden, Oh Martin? my god. Det var ikke mig. Hvad fanden, Martin? Prøv at se, den er helt ustyrlig, din bil. Ja, Der står den kun kan køre 27, men den kan kun køre 112. det var fandme godt, jeg købte den bil til dig. Hov. Var det ikke godt, jeg købte bilen til dig? Hold kæft, mand. Så bakker vi. Det lyder som om, du er glad for den. Vi har det hus nede for enden, har vi ikke? Jo, Mikkel, det var det her hus her, jeg havde. Kan jeg vide moneyprint? Kan jeg vide, om han fandt moneyprinter? Ham der kom Ja, du kører lige fuld gas. Døde du da? Jeg er død. Kan jeg vide, hvis han glemte moneyprinteren. Ej, pisse, han så den. For helvede, lortebil. Den er så livlig. Skal vi bo herinde? Eller Mikkel, det andet hus er federe. Ja. Du kommer jeg kørende. Man kan ikke engang kigge ud af et vindue her. Men så Okay. og hvad det så står i en garage. Og Mikkel, hvis man går ud af sin bil derinde, så sidder man stok i garagen. Okay, så gør vi ikke det. Tror man gør i den? Hov for satan. Tror man gør det i den her garage? Det ved jeg ikke. Er det de blå, der skal holde inde, eller? Inden. Der kan kun holde en herinde. Det bliver min. Fuck you. Okay, så lige... Så Martin, markerer... om bag. Ja, om bag huset.